11 år siden USA gik ind i Irak, 13 år siden USA gik ind i Afghanistan. Du tog Danmark med. Vil du gøre det igen? Ja, altså jeg mener stadigvæk, at det var det rigtige at gøre. Øh, Saddam Hussein havde i mange år til tilsidesat FN's beslutninger, og det mente jeg måtte have en konsekvens, fordi ellers så det FN's autoritet. Og også i lyset af alt, hvad der er sket i den forløbende tid, vil du gøre det igen, som du gjorde det dengang? Selvfølgelig, når man kigger tilbage, så må man jo nok sige, at der er ting, der kunne have været forberedt bedre, blandt andet hvad skal det nye regime så være, når det gamle er væk? Men jeg må stadigvæk sige, at det, det internationale samfund gjorde, var at skabe en ramme, som irakerne så desværre ikke selv har udnyttet ordentligt. Så hvem bærer ansvaret? Er det dem, der startede krigen, eller er det irakerne selv? Jeg synes, man må sige, at den irakiske regering, den har ikke levet op til forventningerne, den har været alt for sekterisk. Den har religiøst og etnisk været for indelukket. Den har ikke bredt regeringen ud til at omfatte alle grupper i Irak. Og det er en af grundene til, at vi i dag ser den såkaldte islamiske stat brede sig. En af grundene. Og den, den dårlige forberedelse, vores dårlige forberedelse, hvilken rolle spiller det? Jamen, jeg synes jo altid, man skal lære øh, af de ting, der sker. Og øh, når jeg kigger tilbage på øh, den Irak-krig fra 2003 så synes jeg, at det, man må lære, når man kigger fremad, det er, at når man sætter sådan nogle militære operationer i gang, så skal man gennemtænke meget nøje, hvis resultatet det bliver, at det gamle regime falder. Hvad skal der så komme i stedet for? Og det gjorde vi ikke. Det synes jeg, når man kigger tilbage, kunne have været gjort bedre. Er det ikke en underdrivelse? Ja. Altså, det synes jeg, der er en lidt anerkendelse, sådan set, øh, men frem for alt bruger jeg den til at kigge fremad, øh, nemlig at øh, også i dag må vi jo sige, at der er militære operationer, hvor det internationale samfund bagefter har ja. gjort for lidt. Lad mig for eksempel nævne Libyen, mm -hmm. øh, hvor NATO tog ansvar for en operation for at opfylde et FN-mandat, og selv den militære operation var fuldstændig vellykket. Ja. Vi opfyldte fuldstændig FN's mandat, men jeg må da sige, at efterfølgende har det internationale samfund gjort for let for at hjælpe Libyen? Øh, vi har begået den samme fejl en gang? Jeg synes, det er lidt det samme. Øh, og øh, øh, jeg tror, at lærerne af alt det her, det er, at militære operationer, de kan nogle gange være nødvendige, ja. men de skal gå hånd i hånd med en forstærket civil indsats. Så du har også lært noget? Absolut.